Velkommen til Via Retros håndholdte dorme-tv, som i dag handler om effekten af det officielle Via Retro klistermærke. Og til det formål der har vi taget fat i Mads Jensen, som netop er kommet ind fra sit heat, brandvarm, og det kan jeg bare dokumentere. Hvad er effekten af Via Retro klistermærkerne? Jamen, jeg er helt sikker på, at det har hjulpet, fordi jeg snuppede tre pladser i forhold til min startplacering, så det må være noget med aerodynamik og ja, hvad ved jeg, så det kan klart anbefales. Det kan klart anbefales, siger Mads. Er det noget, du har på fornemmelsen ud fra din ballefornemmelse, eller kan du omgangssider, der kan dokumentere det? Det ved jeg. Jeg har faktisk ikke set omgangssider endnu, men jeg vil tro, det går stærkere end sidst, det gør. Det synes jeg, jeg kunne fornemme. Jeg synes, det var tættere på genfølgen. Nu er din bil jo i forvejen en af fælles smukkeste dekoreret i Martins farve. Og hvordan synes du så, at vi er ret til at supplere det? Jamen det supplerede, jeg skulle faktisk finde et sted, der jeg skulle sætte det på. Jeg skulle finde et sted, hvor der var tilstrækkeligt kontrast. Og derfor blev det jo kun røde, og det synes jeg var helt super. Så det sidder godt, ja. Og der bliver det siddende. Vi har tydeligvis fat i en nøgen mand, som er rigtig tilfreds med sin Via Retro klistermærker. Vi går videre til den næste. Så er det Lars Andersen, vi har fat i, og han har også haft sin bil forsynet med det officielle Via Retro-mærke. Hvordan føles det at køre med Via Retro-mærker på Porsche? Jamen, det virker helt vildt godt. Altså, vi har arbejdet så meget med bilen hele weekenden, og så er det ikke rigtig virket, så kom mærkerne. Hvad tror du, det har givet? Jeg var 10'er i tidstagning, det var jo dårligt, og så blev jeg 3'er i heat, og det var helt klart mærkerne. Så det er ingen forskellen på mærkerne? 10. position, 3. position? Så jeg kan godt have lov til at køre med dem i morgen. Det kan vi godt sige. Lars kører med mærkerne igen i morgen. Er der mere at komme efter så? Nej, nogle flere mærker. Flere mærker? Jeg har et golfmærke her. Min søn har slået mig i maven med en golfkølle. Vi slår ikke nogen i maven. Jeg vil hellere via retromærke, end jeg vil have golfmærke. Ja. Så står vi her med Christian Seeland, som netop har kørt sit heat. Og der venter ham en overraskelse efter heatet. Hvad skal der ske nu, Christian? Jeg skal en tur op til dommerne. Hvordan regner du med, at det spænder af? Jeg synes altså ikke, jeg overhalede i gul plagzone. Du har set videoen? Ja, jeg har ikke nået at se den endnu, men jeg skal nok kigge den lidt senere. Okay. Lad os se, hvad de har at sige. Jeg tænker på en af de årsager, du måske har kørt rigtig stærkt. Du kører også med Via Retro klistermærke, det officielle Via Retro klistermærke på din bil. Kan du mærke det? Ja, det giver 10-15 km. I timen. Det. Okay, der har vi jo forklaring. Du har kun ét mærke på. Kan der være noget med det? Kunne du mærke ubalance i bilen? Ja, den er lidt løs over i højre side. Det kan være, der skal en modvægt over i venstre side, for at det bliver udlignet. Vi arbejder på det. Tak, Christian. Og held og lykke op i dommeren. Det var så lidt. Hvem er Liselotte? Det er jo en af de kvinder i løbsledelsen. Jeg skal lige høre, Christian Seeland er inde i jer to, fordi så vil jeg gerne have, at Christian Seeland går til dommeren, og det er meget alvorligt. Er du med på den? Og det er nu. Det er nu. Oh, det kan vi godt. Er du med? Det er dommeren, og det er nu. Så er det Ole Frederiksen, vi har fat i. Også en mand med det officielle Via Retro-mærke på sin bil, som vi ser. Ole, hvad synes du effekten var af at køre med mærket? Jamen, det gav jo en større selvtillid. Selvtillid til mig selv, ja. Kunne du bruge det til noget? Det tror jeg. Kan du dokumentere det på en eller anden facon? Ja, det kan jeg måske nok, fordi jeg havde jo den dårligste start overhovedet. Men inden det første sving, der havde jeg faktisk overhalet 6 af mine konkurrenter. Du har da kun mærke på i den ene side? Ja, men du havde jo kun et mærke på. Jeg skulle nok have på den anden også. Ja. Men nu holder bilen på en trailer. Hvorfor det? Jamen, min kobling den steg af lige pludselig. Så et mærke mere? Tror du ikke, det vil gøre det? Jo, helt stensikker. Vi laver et mærke mere til Ole Frederiksen, og så håber vi det bedste.